Hej og velkommen til Diving 2000. I dag der vil jeg forsøge at fortælle lidt om, hvordan man vælger den rigtige snorkel. Og at vælge den rigtige snorkel, det er en lille smule mere komplekst end som så. Det afhænger først og fremmest af, hvilken type aktivitet du skal bruge snorkelen til. Det jeg vil gøre, det er, at jeg deler det op i tre forskellige aktiviteter. Der er den regulære snorkling, hvor man tager på ferie eller på koralrev, eller det kunne også være herhjemme, hvor man med maske og snorkel og finder snorkler og kigger på det, der er at se på, enten fra overfladen eller ved hjælp af nogle neddyk undervejs. Næste type aktivitet, man kunne finde på at bruge en snorkel til, det er det, vi kalder for fridykning eller undervandsjagt. Og det er lidt mere konkurrencepræget sports, hobbies, hvor man også herhjemme, men også ude i verden, blandt andet kunne bruge en harpun til at skyde føde med, eller konkurrere i at dykke dybt ned med finner, med maske og snorkel, og som regel også en dragt og lidt andet udstyr. Den sidste aktivitet, vi kunne finde på at bruge en snorkel til, det kunne være scuba-dykning, altså dykning med flasker på ryggen, hvor vi som udgangspunkt bruger snorkelen som et sikkerhedsværktøj, vi har med. Hvis nu vi skulle komme til overfladen og mangle luft i flasken, så kan vi bruge snorkelen til at snorkle os i land. Jeg vil forsøge at gennemgå de her forskellige snorkler, jeg har taget med i dag, og have alle aktiviteter i mente. Men uanset hvad, så vil jeg opfordre dig til at anbefale dig til at ringe ind til os, hvis du er i tvivl om, hvilken snorkel du skal købe. Vi sidder altid klar ved telefonen, så vi er klar til at guide dig i den rigtige retning, afhængig af, hvilken aktivitet du skal udlave. Den første snorkel, jeg vil fremhæve her, det er den, jeg står med her. Det er simpelthen en helt minimalistisk snorkel. Det er bare et rør, man kan trække vejret af. Det man typisk bruger den her type snorkel til, det vil være undervandsjagt eller fridykning. Fordi det er lidt mere konkurrencepræget, så vil man typisk gå meget op i at have så lidt vandmodstand som muligt, så man kan bevæge sig så let gennem vandet som muligt. Den her minimalistiske snorkel, det er den mindste og den snorkel, der er med mindst vandmodstand. Og derfor ser man typisk, at undervandsjæger og fridykker bruger den her type snorkel. Det kunne også være scuba-dykker, fordi det er den her snorkel her, den kan, den er lavet i blød silikone, den kan folde sammen fuldstændig som man vil. Og som jeg sagde før, så er scuba-dykningen, der bruger man snorkelen som et sikkerhedsværktøj. Og det vil sige, at der er nogen, der godt kan lide at fjerne den fra hovedet, altså så den ikke hænger på siden af hovedet, og i stedet for folde den sammen og lægge den i lommen, så man bare har den med på dykket. Og i og med, at den her er blød, så kan man gøre med den, hvad man vil, og man kan lægge den lige præcis derhen i den lomme, man har brug for og har lyst til. Det var den første type, og så kravler vi lidt op ad stigen her, så kommer der lidt flere funktioner på snorklen. Den her snorkel her, det vil typisk være den, man bruger til snorkling, feriesnorkling. Det er den, vi sælger flest af til den type aktivitet i vores butik. Og det, man får i den her, det er blandt andet, at man får det, der hedder en bølgebryder på toppen. Og hvad gør en bølgebryder? En bølgebryder, den afviser den værste vand, der skulle falde hen over snorklen. Det kunne være i forbindelse med en større bølge, der lige pludselig kommer og skulper hen over dig, så den skulper hen over snorklen. I det her tilfælde, der vil vandet ligesom blive afvist ud til siden, det vil sige, at vandet fra bølgen vil ikke nødvendigvis ryge ned i snorklen. Og det betyder, at når bølgen er afværet og kommet på den anden side af dig, så kan du genoptage vejrtrækningen uden at skulle tømme snorklen for vand. Vælger du bevidst at trække snorklen med ned under vandet, altså ved en neddykning, så vil den blive fyldt med vand. Så skal vandet nok finde sin vej ind i snorklen. Og det du så gør, når du kommer op til overfladen igen, det er, at den skal tømmes. Førhen, der skulle man lave et ordentligt pust, eller det kunne også være med den her traditionelle, minimalistiske snorkel. Måden man tømmer den på, det er ved at lave et ordentligt pust med lungerne, så man laver et tryk, der skubber vandet hele vejen gennem op og op gennem toppen, og laver et springvand op for enden af snorklen her. Det der er på den her type snorkel, det her, det er Scuba-Bros Spectra snorkel, jeg står med. Det er en lille ventil nede i bunden. En envejsventil, som gør, at hvis der er vand i snorklen, så kan du lave et stadigvæk et lidt hårdere pust end normalt, men på ingen måde et lige så kraftigt pust, som du ville skulle i apnea-snorklen her. Og så vil envejsventilen åbne sig, og vandet det vil blive skudt under ud af snorklen, og så kan man tømme den vej, i stedet for at man skal bruge mange kræfter på at tømme det hele vejen op gennem toppen af snorklen. Som sagt, et rigtig, rigtig godt valg til snorklere, der skal ud og snorkle. Den her snorkel her, den kunne også blive brugt af scuba-dykkere. Det er grunden til, at jeg vil fremhæve den til scuba-dykning også. Det er på grund af det her bløde flexstykke, der er hernede, der er lavet i silikone. Det gør, at hvis man godt kan lide at have snorklen hængende på siden af hovedet som scuba-dykker, så falder mundstykket væk, og der er stadigvæk plads til, at man kan have sin regulator, som vi trækker vejret med luften fra flasken. Prøver vi lige lynhurtigt at sammenligne med den minimalistiske apnea-snorkel fra før.
der er formstøbt, og forestiller sig, at man som flaskedykker skulle have den hængende på siden af hovedet, så ville mundstykket være generende i forhold til, at man også skal have et mundstykke med luft, plads til det i munden. Ikke? Så derfor så vil jeg, med mindre man som scuba-dykker har tænkt sig at folde den sammen og lægge den i lommen, overveje at gå lidt op ad stigen også, for man får det her flexstykke på, der giver plads til mundstykket. Sidst men ikke mindst, så har jeg Fusion Dry, som jeg står med her. Det er en snorkel, der på mange måder minder om den jeg lige spektren, jeg lige fremviste, men som også skiller sig en lille smule ud. Der hvor den minder om den tidligere snorkel, det er ved silikoneflexstykket her for enden, og så ventilen nede i bunden til at tømme med. Der hvor den skiller sig ud, det er på toppen, fordi på toppen heroppe, der har den det vi kalder for en dry top. Og en dry top, den lukker af for vandet, uanset om det er en bølge, der skulper henover, eller om man trækker den med ned under vandet bevidst. Der sidder simpelthen en mekanisme, der lige så snart den kommer i kontakt med vandet, så lukker den. Lige så snart man kommer op til overfladen igen, og den bryder overfladen, så åbner den, så man kan trække vejret igen. På den måde kommer der ikke noget vand ind i snorkelen. Og så tænker man jo så, hvad fanden skal man så bruge den ventil til, der er nede i bunden, der var lavet til at tømme snorkelen for vand, når der nu ikke kommer noget vand i snorkelen. Der hvor der kan komme vand i den her type snorkel, det er her omkring mundstykket, som man har inde i munden. Hvis man nu ikke får sluttet ordentligt tæt med læberne omkring mundstykket, så kan vandet alligevel sive den vej ind. Og i det tilfælde kan der godt samle sig lidt vand hernede i bunden af snorklen. Det kan man tømme ud gennem ventilen i bunden, hvis man får brug for det. Udlempen med den her snorkel her, det er at drytoppen heroppe, den både er tung, lidt tungere i hvert fald, og den skaber også noget mere vandmodstand end på de andre snorkler, vi har fremvist her. Det betyder, at den er lidt tungere at trække gennem vandet, hvis man nu laver en neddykning, og man skal trække den gennem vandet. Derfor bruges den her meget, meget sjældent kun i hvert fald af fridykker og undervandsjæger. Også meget, meget sjældent kun af dykkere, fordi den også kan blive for tung for en dykker. Men der, hvor den her den er rigtig, rigtig god, det er til folk, der måske skal lære at snorkle. Folk, der ikke er så glade for vand. Så kan det være en rigtig, rigtig god måde at starte ud på det her, fordi man ikke skal bekymre sig om at få vand i snorklen. Man kan blive komfortabel med det at være i vandet, før man måske avancerer og går til de andre her, der er lidt lettere og knap så meget vandmodstandige. Det var tre typer snorkler. Vi har selvfølgelig mange flere end de snorkler her på vores webshop eller i vores butik. Men fælles for de fleste snorkler er, at de på en eller anden måde besidder de funktioner, som jeg har været igennem her. Hvis du alligevel er i tvivl om, hvilken snorkel du skal vælge til din aktivitet, så vil jeg igen anbefale dig at tage og ringe ind til os. Så skal vi nok vejlede dig i den rigtige retning. Og det gælder både om det er snorkler, eller om det er masker, eller om det er finner, eller om det er dykkerudstyr, eller hvad det nu end måtte være. Vi sidder altid klar, og vi vil altid gerne hjælpe dig i den rigtige retning. Tak fordi du så med. Hej hej.